Jeg skal til VB Esbjerg kamp. Ej, det er sur, det er sur. Er vi klar til skole? Jeg tager bare ganske almindelig hvide sneaks på. Sorte bukser. Grå bluse fra Hunkemøller. Jeg ved ikke, om jeg tager den her på, for man får altid at vide, man skal tage mal. Jeg synes aldrig, man må have caps på i skole. Jeg forstår godt lærerne. Fordi man kan jo bare sidde og gemme sig, og så kan man bare sove hernede. Sådan. Godnat. Jeg skal i skolen. Hej vloggen, vi er i skole. Yes, vi skal fremlægge. Pisse fedt. Det blæser en halv pelikan derude, fordi der kommer en storm til Danmark i dag, der hedder Knud. Eller Claus, eller sådan noget med K. Jeg skal ned og træne nu. Kæft, jeg glæder mig til at få lavet vipper igen. Jeg er sygt klar til at træne bryst nu. Bryst og skulder skal jeg træne, og jeg glæder mig så meget. Jeg har stadig ånd i mine triceps og biceps efter sidste træning, så det bliver lidt hårdt. Men det er fint nok. Det er lige meget. Vi fik bare fri fra skole 2 timer. Jeg har helt glemt at sige, hvad jeg skal i dag. Det har jeg nok læst på titlen, men jeg skal til VB Esbjerg kamp. Jeg har fået billetter af en sød ven fra VB, og altså, han spiller for VB, ikke også? Og så tænkte jeg sådan, det kunne være ret sjovt at prøve at sidde neutral, og så se de forskellige fankulturer, fordi når man står på Brøndby-siden, så er det ikke altid, man lige får set, hvad der sker hen på den anden side. Så du ved, det synes jeg bare kunne være rigtig sjovt. Så kan jeg selvfølgelig ikke lade være med at tage til kamp, uden at tage en masse af dem her med. Og I tænker nok, hvad det der, Maria? Det er alle mulige stickers, okay? Men det bliver fedt. Og nej, jeg så hænger mig selvfølgelig ikke på op ved VB. Når jeg er forresten, så skal jeg derhen med min veninde. Hun hedder Michelle. Hun har faktisk været med i en vlog før. Den der Vejles største booty, for hun har virkelig en stor numse. Men det er hende, jeg skal derhen med, og det bliver mega griner. Vi skal hen og spise ved hendes bedste forældre nu her. Og så tager vi derhen og ser det. Det starter kl. 7, og klokken den er... Den er 4, så jeg skal hen til Michelle nu. Så. Hvad har du sagt? Jeg sagde, det var dig med Vejles største booty. Må vi se den? Se, den er fandme stor, det er ikke engang liv. Hej! Hej, Maddie! Hej, Sara. Nå, den er sød. Hey, vi er på vej op mod Vejle Stadion nu. Var du ved at falde? Og vi har allerede mødt sådan nogle der, hvad hedder de, Esbjerg fans i går. Og så var vi sådan der, jeg var sådan der, Og så var hun sådan der, De vi sagde alle sammen, til hinanden, okay? Og jeg kan slet ikke klare det, fordi folk de synger Vejlesange. Og jeg kan bare høre dem for mig, bare i Brøndby version. Du ved, vi havde FCK, sådan nogle sange, du ved. Det blæser virkelig meget, og det har lavet regn, og vi håber ikke, det begynder at regne. Men vi har fået sat billetter til side, og vi skal op og hente dem nu. Og vi glæder os. Ikke engang, om I kan høre os, fordi det blæser så meget. Nå, vi er lige kommet, hvor vi skal være nu, og vi skal egentlig ind af samme indgang som EFB. Fans. Og jeg har allerede været oppe og diskuteret med et par stykker af dem. Vi skal ind af indgang af. Se lige EFB-blusen. Hvad er det? VIP. Ja, vi er fandme på VIP.
Okay, så vi sidder her nu med på Vejle Stadion, og sådan der. Hun er VB-fan, men jeg er Brøndby-fan, så det er ikke så godt det her. Jeg var sammen med Michelle. Han lugter fucking meget fisk. Ej, de har lige spurgt, om vi har Tinder derovre. Altså, det er fucking sjovt. Føj. Derovre, der står Vejle-fasen. Og så står de der derovre. Nej, hvad er vi bange for? Ja, de finder os på Tinder. Nej! Hvad er vi bange for at blive skudt? Af fiskene. Nej! Ja. Det hun prøver at sige, det er, at vi er fucking bange for at blive skudt ned her. Fordi der er sådan der ingenting her. Der er næsten ingen af dem, der synger. Var det så ikke nu her, at de skulle gå amok? Særlig fedt. God kamp. Tillykke. Jeg er Brøndby-fan. Så gider jeg ikke, at du skal stå der. Jeg sagde dig hej. Jeg skal lige sige tillykke. Tak. Lille Andrea. Ja, tak. Så er det godt. Hej. Store. Jeg så noget, jeg kan sige det. Det troede jeg, man sagde. Nå, vi er lige kommet hjem nu, og klokken er 9:30. Jeg skal sove nu, jeg skal på arbejde i morgen tidligere. Det er mega fedt. Men altså, Vejle de vandt 1-0, og det er jo egentlig, det er okay, det er fint nok. Jeg holdt ikke med nogen af dem, jeg håbede egentlig, de udlignede sådan 1-1 eller 0-0. Bare for at du ved, at der ikke var nogen af dem, der fik 3 point. Så, ja. Nu glæder jeg mig bare til Brøndby mod AGF på søndag, det bliver pisse fedt. Ja, tak. Så godt, eller tak fordi I så med i den her vlog. Husk at like, hvis I kan lide at se min fodboldvlog, så jeg ved det ikke, altså. Det behøver ikke kun at blive Brøndby-ven, fordi jeg er Brøndby-fan. Husk at like, og husk at subscribe.